Venø Efterskole har en flot udsigt over Limfjorden og vand hele vejen rundt. Venø har en fantastisk natur, som vi bruger til surf, sejlads, klatring, mountainbike og meget mere. Vores dygtige forfattere bruger også naturen som inspiration. Vi har plads til 96 elever, så du møder helt sikkert nogen, der brænder for det samme som dig. Vores dygtige lærere underviser i linjefag, som de også dyrker i deres fritid. Det betyder, at de deler samme passion. Når du vælger et skoleår på Venø Efterskole, vælger du at være en del af den familie, vi er. Venø Efterskole. En gang i livet, altid i hjertet.